Velkommen til den 10. video i ASP.NET her på nemprogrammering.dk. I denne video vil jeg fortælle jer noget omkring data, bindinger til webform, hvordan vi opretter en database for at hente dataen ind og få oprettet nye data og få dem vist på skærmen. Den letteste måde at gøre det på, det er at gå op og tilføje en datakilde. Dengang vi oprettede eller installerede Visual Studio, installerede vi også en SQL Server Express. Og når vi har den inde, så har vi mulighed for at oprette og arbejde med lokale datafiler, og det er det, vi vil gøre i det her tilfælde. Så gå ind på vores projekt, højreklik, og gå op og tilføj et nyt, altså Add New Item. Her skal vi oprette en ny SQL Server database, og vi benytter os bare af default-navnet, den er skrevet ned i bunden, og vi tilføjer den. Så fortæller den, at den vil gerne have lov til at oprette en folder, der hedder AppData, hvor den simpelthen lægger den her fil ind, så vi ligesom har tingene samlet der. Og det lader vi den bare gøre. Og det, der så sker, når den har oprettet, det er, at den faktisk går over på en ny værktøj, der hedder en Database Explorer. Så viser den simpelthen, hvad det er for en database, vi har oprettet. I det her tilfælde var det altså database.mdf. Og så kan I se, at vi har en masse muligheder for at arbejde med de data, der er på databasen. Vi kan lave tabeller, vi kan lave det, der hedder views, vi kan lave stored procedure, funktioner og en hel masse andre ting. Det, vi skal arbejde med i det her eksempel, det er tabeller. Og for at vi kan få dataene gemt, blandt andet få navn, adresse, by og telefon og de data, vi indtaster herover. Hvis vi skal have dem gemt, så skal vi simpelthen oprette en tabel, hvor vi gemmer de oplysninger i. Og det kan vi passende gøre med det samme. Og vi stiller os på tabel, højreklikker, og så siger vi Add New Table. Og så åbner den simpelthen et vindue, hvor vi i tabellen nu kan begynde at oprette x antal kolonner. Og der skal vi jo så have kolonner til navn og adresse og alle de andre oplysninger, vi taster ind. Og man plejer som regel altid at have det, der hedder et ID-kolonne, som tæller op af sig selv, så man hele tiden har styr på, at man har en unik identitet på de enkelte poster, som er i den her tabel. Og den kalder vi simpelthen bare ID. Og datatypen for et ID skal bare være et nummer, og der kan vi vælge mellem en hel række af forskellige typer herinde. Jeg vil ikke komme ind på dem alle sammen, jeg vil bare vise jer de typer, som vi vil bruge i det her eksempel. Og det skal være et heltal, og man må ikke have lov til, altså man kan ikke undgå at indtaste noget i det her felt. Og i virkeligheden skal vi slet ikke indtaste noget, for vi har en mulighed for, nede i de her properties, altså column properties, at angive, at den her kolonne faktisk skal være det, der hedder en identity, som er vist hernede i bunden. Og en identity er en type, som automatisk bliver talt op af databasen, hver gang vi lægger en ny post ind i databasen. Og det siger vi ja til. Det, der så sker, det er, at den siger, okay, hvor meget skal jeg tælle op hver gang? Du skal kun tælle en op. Hvor skal jeg starte fra? Du skal starte fra en. Og det husker den så. Det næste kolonne, vi skal have, det var navn. Og der vælger vi bare at benytte os af det, der hedder invarchar. Jeg vil ikke forklare jer, komme nærmere ind på, hvad det indebærer, men det gør vi på samtlige felter. Det samme på adresse. Og vi havde by. Og vi havde mobil. Og vi havde teleselskab. Og det er også bare tegn. Jeg pauser videoen, og så vender jeg tilbage, når jeg har oprettet alle felterne. Så har jeg oprettet alle felterne, vi skal bruge i det her eksempel. Og det sidste, vi skal gøre, det er, at vi skal have gemt det her. Og det kan I se heroppe i fanen heroppe, der er der faktisk en lille asterisk, sådan en stjerne bagefter, der indikerer, at den ikke er gemt endnu. Og vi vælger bare at trykke på disketten, og så vil den gerne have et navn til den her tabel, og vi kan jo kalde den person i det her tilfælde. Og så har vi fået oprettet en ny tabel herover. Den tabel kan vi så begynde at benytte på siderne efterfølgende. Og det letteste at gøre, det er at gå over i Solution Explorer, højreklik, og så tilføjer vi simpelthen en ny side, vi vil bruge til det formål. Og vi tager en webform, og den kan vi så kalde dataform for eksempel.
tilføje det. Og den har vi jo som helt tom i Design View, som vi har haft tidligere. Og det man så kan gøre, det er, at man kan gå tilbage til Database Explorer'en, og så kan man simpelthen tage tabellen og trække over på siden herovre. Og så gør Visual Studio det, den hjælper os. Den tænker, okay, når det er en hel tabel, jeg lægger over, så er det muligvis, fordi I ønsker at få en liste af indholdet fra den tabel. Og så opretter den simpelthen det, der hedder et grid view, hvor den så viser alle kolonner i delt ned i rækkerne ned igennem. Og den har faktisk gjort det, der skal til for at vise, hvad der er i den her tabel på nuværende tidspunkt. Og vi kan prøve at gå tilbage til Solution Explorer'en, højreklik på dataform og view in browser. Og vi skal lige igennem. Og så skriver den, there are no data records to display. Og det er simpelthen, fordi vi har ikke fyldt nogen data ind i tabellen. Og det er det, vi skal gøre lidt senere her, og viser jer, hvordan vi så kan gøre det.